Jeg betalte dig ikke for at blive ved at grine så længe. Du Niller, kan du ikke lade den lige ind og så lige pisse en gang? Hvis du ryger, så dør du! Tre stand-up-komikere, Thomas Hartmann, Michael Schødt og Anders Fjeldsted, skal optræde på Skanderborg Festival. Et job, der vil komme til at presse dem. Vi skal ikke i bad nu, Schødt. Til deres absolut yderste. Jeg har en madplan. Jeg vil leve af proteinbar og proteinshake, så jeg slipper for at gå på toilettet alt den tid, jeg har. Vi skal have et bad i dag, og vi skal have noget mad. Og skal vi have noget mad? Nej, det kunne jeg også godt spise der. Det kunne jeg også godt spise der. Anders Fjeldsted. Hvad er problemet der? At jeg ikke hedder Anders Fjeldsted. Gør du ikke? Det vil jeg godt nok være god til højeste sted. Men en særlig ting plager de tre. Kan du huske, at Sødt nævnte sombrero? Det alle komikere frygter mest. En sombrero. Men hvis man sidder på en almindelig klub, ikke? Optræder, og du skal sidde og råbe op og hækle og være irriterende, ikke? Så koster det ligesom noget, fordi det er ret nemt for komikerne at spotte dig, og der sidder andre mennesker, der betaler for at komme ind, der kan blive sure på det. På en festival er det bare gratis. Hvis du har en sombrero, og du er nøgen, og du har lyst til at fuck det op, så er det gratis. Det kan du bare gøre, og folk er bare ja. Kør med sombrero, mand. Fyr den af. Hvordan kan det være, at alle kender Ole Lukøje, og alle kender Tandfæn? Men der er ikke nogen, der kender navnet på den lille trold, der kommer og smager lort på din skummer og brænder sig over 30 sekunder. I'm the king of my castle. Product placement. Det er lige sponsorat, jeg har kørt. Jeg forsøger som sagt at minimere antallet af toiletbesøg ved at i videst mulig udstrækning indtage flydende føde og noget, der kan optages. Jeg vil gerne lige have lov at vise mit projekt for i dag. Nu skal vi se her, hvem der skal optræde her. Lige umiddelbart efter Aarhus Symfoniorkester, Anders Fjeldsted. Og jeg går ud fra, at det er mig, de mener. De har da også skrevet Martin Wells. Ja, altså skubbe længere nede, faktisk ret meget længere nede. Det her står alle komikerne, ikke? Så helt hernede efter, umiddelbart efter Team Shit og Little. Der står med jer. Hvad fanden bruger du derovre? At de ikke kan stave mit navn. Og nu vil du statuere et eksempel. Ja. Hvad vil du få dem til at gøre? En officiel undskyldning direkte fra Bøse. Kærester og jeg er gået fra hinanden. Der var mange grunde til det, men jeg vil nok sige, en af de primære årsager var, at jeg var træt af at diskutere ting med hende. Jeg var især træt af, at mine argumenter til synligheden aldrig var gode nok. Hun kunne for eksempel under en diskussion sige, du tænker aldrig på andre end dig selv, og jeg sagde, det er eddermame løgn. Da vi knaldede lige før, tænkte jeg på Shakira, og det var åbenbart ikke noget godt argument. Vi kunne heller ikke finde ud af det der med sex. Hun sagde, hun havde lyst til at gøre det doggy style, og jeg sagde, okay, og humpede hendes ben. Lagde mig over i hjørnet, slikkede min egen klunker og sådan. Det var ikke rigtig godt. Men det, jeg tror også bare, at jeg havde været i det forhold for længe, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg vil godt illustrere min pointe. På et tidspunkt, relativt kort tid inden vi gik fra hinanden, der skal vi ud af døren. Vi har lidt travlt. Hun kommer hen til mig, og så siger hun, og jeg sværger det her, det er ikke noget, jeg digter. Jeg smører heller ikke tyk på. Hun kommer hen til mig og siger, jeg kan altså ikke nå i bad, inden vi skal gå. Lugter jeg? Og så var det meningen, at jeg lige skulle tage sådan en sniftest. Det er bare ikke særlig romantisk. Og sådan noget gør man jo ikke i starten af et forhold. Der er der noget med hatten. I starten af et forhold, på en første date, der kan du jo som mand sidde med den samme bøv stirrende 1,5 cm under anumsæblet. Bliv ved med at sluge den samme bøv, slude mere og mere som skærmtrollen Hugosen. Vil du også have noget kaffe? Og... Altså, du går ud på toilettet, bare du skal rømme dig eller pusse næse, ikke? Du tisser ned langs med kanten af kummen, for at det skal være stille. Du vasker hænder og alt det der pigefis, ikke? Og du prutter under ingen omstændigheder inden for en radius af 3 km fra din nye kæreste, ikke? Så kommer man i fast forhold, så begynder man at slække lidt på formerne, ikke? Man lader døren stå åben, man pisser direkte ned i vandet for at høre det plaske. Man synger imens, man bøvser alfabetet, og man aflægger udførlige rapporter om både mængde, konsistens og lugtgener, når man har været på lokum, ikke? Kommer ud derfra og siger, Jesus Christ, du skal ikke gå derud uden gasmaske, det er helt psycho. Jamen, jeg aner ikke, hvad jeg er, men det lugter som om, der ligger en selvdød valros og gære i min tyktarm, det. Var jeg blevet i det forhold, så havde det kun været et spørgsmål om tid, før hun kom bakken ud fra lokum med bukserne om anklerne og sagde, har jeg tørret mig ordentligt, skat? Kan du ikke lige tjek? Så har man bare været sammen for længe.
Og der er en af mine venner, han har sagt til mig i overvis, det er bare et spørgsmål om, du skal finde den helt perfekte kvinde, Thomas. Det tror jeg ikke, det er. Jeg tror, det er et spørgsmål om, man skal lære at leve med hinandens fejl. Man skal ikke forvente, den anden er fejlfri. Han siger til mig, at jeg skal prøve at finde en perfekt kvinde. Perfekt? Er det ikke lige lovligt meget at forlange? Og hvor fanden skulle jeg finde hende? Hvor finder jeg en sød, single, slank, sexet, steril, stum, supermodel, som brygger øl i sin fritid? Har en Porsche 911 Turbo, men ikke nogen mor? Hader pudler, ponyer og parmiddag, og som sluger. Hvor bor hun? Og så står I og holder hendes arm op. Der er et eller andet monumentalt galt i hele konceptet i en sovepose. Fordi enhver fis, du slår i løbet af natten, den bliver bare dernede og ligger på lur. Og når du så vågner op om morgenen, og så åbner den eller bevæger dig, så får du bare natten samlede værker lige i fjeset. Hvad skal vi? Skal vi gå ned i Valder Valley og se, om der er noget morgenmad der? Ja, det tror jeg, at vi gør. Det er jeg på. Vi skal altså have en ordentlig mad. Jeg er ød og med sygen. Der er ikke meget mad, hva'? Du kan få massage, men du kan ikke få morgenmad. Det var godt gået på pladsen og købe noget. Det er vores bedste bud. Plads til en Arizona Big Bird. Lige på noget. Hvad er det for et røvhul, der er scoret? Er I åben? Skal vi have is? Hey, ved I, er der nogen steder, vi kan få noget altså rigtig morgenmad? Altså, det her, det er jo på det nærmeste noget, der bliver flydende, når det kommer ind i mig så. Så jeg tager heller ikke på helt at undgå at komme på toilettet og lave stort, men jeg vil minimere antallet af besøg. Jeg kan godt lide, at de har forberedt sig at hænge den galge op til, når jeg hører Thomas Buttensøen, så kan jeg gå herned og hænge mig. Fordi så bliver livet simpelthen ikke værre. Er der nogen af jer, der har tjekket det, man kan se Katja K. undertøj? Er nogen af jer, der har set det? En enkelt ung pige her. Så har du købt noget af det? Har du det? Er det rigtigt? Synes du, det er fedt? Jeg kan ikke forstå det. Jeg kan ikke se sammenhæng mellem Katja Keen og undertøj. Altså, jeg mener, hver gang jeg ser en film, hvor hun har undertøj på, så plejer jeg at spole. Det giver da ikke nogen mening, og der er heller ikke nogen, altså, helt, det kan jeg sige med det samme. Fyre, vi tænder ikke umiddelbart på, at piger har noget undertøj på, hvor der står navnet på en pornostjerne på, altså hvor der står Katja Keen. Ligesom du heller ikke vil tænde på, hvis en fyr kommer hjem til dig og smider tøjet, og står i nogle stramme g-strenge, hvor der bare står Pornolasse. I øvrigt også et navn, jeg tror, han har valgt selv. Han er ikke døbt Pornolasse. Skulle i så fald være en virkelig, virkelig ambitiøs far. Bare set sin søn blive født og straks tænkte, Øj, mander, se der, det er porno, Lasse. Er du sindssygt, hvor er det lang? Hey, du må da ikke klippe den over. Hey, hallo. Tak. Jeg forstår mig, men alle får unger nu om dagen. Frederik og Mary har fået nummer to. Nu har vi fået også en lille prinsesse. Hey. Og det var også så spændende, da hun fik prinsessen, og prins Henrik og Margrethe var inde og besøge dem inde på Rigshospitalet. Og da de kommer ud, så er der sådan en journalist, der spørger prins Henrik, siger, hvordan er det nu at have fået et pige, altså I også har et pigebarnebarn. Og prins Henrik svarer, det er skønt, nu har vi en af hver. Har Joachim ikke også to? Hvad er det lige med, at prins Henrik ikke lige... Jamen, Joachims vil han ikke kønsbestemme, før de får en vis alder. Den fejl vil han ikke lave igen, eller hvad? Men Mary fødte, og så skrev alle aviserne, ja, Mary er født, og fødslen gik så godt. Hun var så tapper i, hun var så god, hun var bare en mønstermor, og det var en helt utrolig god fødsel. Og selvfølgelig skriver aviserne det, for der var ikke nogen, der tør skrive andet. Man kunne ikke forestille sig nogen aviser, der tør skrive, så har Mary født, og hold kæft, hvor havde hun tudet i fjes, mand. Nøj, hvor hun peber, hun lå bare, det gør naller, I må ikke klippe der, altså. Selvfølgelig er der ikke nogen aviser, der kunne finde på at skrive det, og selv hvis de gjorde, ville det jo være okay, for det var en fødsel, mand. Det gør da ondt at føde, og hun er en prinsesse. Jeg mener, hvis man synes, det gør ondt at sove på en ært, så må det gøre monsternaller og skyde 4 kilo royal kød lige ud af skrevet, altså. Undskyld, Jakob, må jeg forstyrre dig et sekund? Ja. Har du nogensinde været ude for, at dit navn er blevet stavet forkert på plakaten? Nej. Jeg er sådan set ligeglad med, hvad folk skriver om, og bare mit navn er stavet rigtigt. Det er faktisk en af de få ting, jeg bliver sur over. Det er ikke, altså, der er jo mindre, der jeg blev helt ud, hvis Jakob var med K, som det er ved C. Ja. Ja, du staver altid rigtigt på Skanderborg. Se, det er nemlig stadig mit forkert Fjeldstad. Og jeg hedder Fjeldsted, F-L-S-T-D. Jamen, er du ikke ked af det? Jo, det er jo det. Jeg vil bare høre fra en som dig, om jeg kan tillade mig at brokke mig over det. Ja, det er absolut det eneste, du skal brokke over. Det vil jeg godt nok lade gå til højeste sted, den der. Det
Ja, ikke? Et A i stedet for et E. Og D for meget. Og D for meget? Ja. Jamen, det er utilgivet. Tak for hjælpen. Ja, noget om det der med, at skolevæsenet ikke virker. Ja. Jeg vil kunne... for økonomisk hold kæft bolde vil være på sin plads. Eller en undskyldning direkte fra bøsingen. Ja, men altså, jeg vil sætte en ting på det, så en flaske, så længere skal der ikke gå ned. En hel flaske et eller andet. Det har du ret i. Til at du er sort. En flaske for hver fejl. Du kan på bedste sydlandske lige sige, at min ære er sort. Tak for hjælpen. Ej, hvor jeg bare ikke tilfreds med sådan her. Jeg synes heller ikke lige umiddelbart, at jeg så nogen smileys. Kaffe er jo lidt ligesom dansk topmusik, selv når det er skidt, er det faktisk. Hvor kunne det være sjovt, mand, at få fødevarekontrollen herude. You look helt lortet. Jeg må aldrig, om jeg er ikke det store festivalmenneske, men jeg vil sige en ting, som virkelig, jeg synes, der er virkelig, virkelig fantastisk. Det er det der med, hvordan det er bare en verden for sig selv, ikke? Vi er jo bare en verden for os selv her midt i det hele, hvor man er bare ligeglad med alt. Det er bare skrald på jorden, og ingen problem. Det er vi ligeglade med. Jeg er helt vild med det der med, hvordan forskellen på kønnene udviskes, når man er på festival. Jamen her, der er vi bare alle sammen klamme. Jamen ude i den virkelige verden er det sådan noget med, fyre og klamme piger, de gør sig lidt ud af her. Ah, barbering, who cares? Det synes jeg bare er fedt, altså. Fordi, jamen jeg synes bare, ude i den virkelige verden, der er bare så meget stress, ikke? Over alle de der ting, og det forsvinder her. Det bliver så rart og hippie-agtigt, og det kan jeg bare godt lide det. Jeg har jo virkelig problem med det der metroseksualitet. Men der lige pludselig begynder at komme krav til mig som fyr om, hvordan jeg skal se ud. Som jeg jo så tydeligvis har valgt at ignorere, ikke? Jeg ved ikke, om jeg er eneste fyr, der har det her problem, men jeg kan for helvede ikke engang købe en pakke underbukser længere, uden pakken bare er klistret til med billeder af modelfyre, der er så psykopat lækre, man bare står og kigger på det der pakke og tænker, hvad sker der? Hvad er det? De har bare mavemuskler, der er super markeret. Man tænker bare, hvad er det, sådan noget 3D-noget, der kommer ud af parken, eller? Hvad fanden er det for noget, mand? De har bare mavemuskler, der er så markeret, du kan rive råkost på lortet, altså. Og problemet er, at det gad jeg jo godt at have, mand. Fordi herinde, der er flæsk. Jeg gad bare godt at have sådan et rivejern. Fordi så kunne jeg bare have nogle gulerødder i lommen. Til når jeg blev sulten, så kunne man lige rive råkost. Rosine er en anden lomme, bum, så var der frokost. Altså, det gad jeg bare godt. I dag, der tænker fyre også på deres vægt. Det gør vi jo bare. Det gør vi. Der er ikke en fyr herinde, der ikke har stået nede i supermarkedets frugt- og grøntafdeling, og stået og kigget på den der vægt, og tænkt, hvad på min pik, den vil koste, hvis det var kartofler? Hvad koster en flipper? Slik. Det er godt ting, det her. De bliver metaboliseret 100%. De her de er komplet isotonisk og i balance med kroppens væske. Jeg tror faktisk ærligt talt, at tømmermænd er vores venner i den her situation. Jamen det er det jo. Det er derfor det geniale tidspunkt. Fordi normalt, de der andre festivaler, jeg har lavet, hvor det går helvede til, det er fordi, det er klokken 9 om aftenen, og folk har pat det stive og vælter rundt. Det er det klokken 14, folk er tømmermænd, det bliver lounge-agtigt, og det er altså gode odds lige pludselig. Jeg kan bedre lide det, når de er tømmermænd og har det dårligt. Ja. Jeg havde faktisk også en kæreste engang, som jeg ikke kunne lide, når hun var i godt humør. Man kommer nok bedst ud af det, hvis man laver noget lidt under bæltestedet, lidt frækt. Jeg tror ikke, det rigtige intellektuelle materiale er det, der vil fungere allerbedst. Men hvis man på en eller anden måde kalder sig selv eller nogle andre for grimme eller homoseksuel, eller antyder, at man har haft sex med sin søster og eller mor, så tror jeg, at folk bliver begejstret. Jeg ved ikke, ja, de får bare en eller anden masse psykose, hvor det ikke kan blive beskidt og ulækkert nok, tror jeg. Så det må vi jo... Det må vi jo forsøge at tage højde for, og benytte os af. Det var sygt, det var fjælde. Jeg tror simpelthen, at jeg kommer til at snakke om tarmskyldning. Jeg havde ikke planlagt at gøre det, men efterhånden så har jeg set, at folk sætter ret stor pris på relativt ulækkert materiale. Hold da op, det er blevet populært at gå til tarmskyldning, hva'? Ikke her? Godt, så flytter jeg herover. Det er jo den helt store trend i København. Folk de får tarmskyldninger til højre og venstre. Jeg har ikke selv prøvet det, men må jeg ikke nok forbeholde mig retten til at forholde mig en lille smule skeptisk på forhånd, please. Jeg har prøvet at have tyndskid, det er ubehageligt nok i sig selv. Jeg er sikker på, at det ikke ville blive mere behageligt af, at det ligesom blev spolet frem og tilbage en halv times tid. Sådan en lille rektal tsunami, der går mig og går. Jeg har ikke lyst til at blive røvspulet. Det er kun et bogstav væk fra noget andet, jeg heller ikke har lyst til. Hvis jeg endelig skal have sprøjtet noget op i nummeren, så er det da ikke noget, jeg skal give penge for. Så meget har jeg da lært af min barndom på Amager.
Det kan jo umuligt være rart. Hvis det var rart, så tror jeg, det var noget, homoseksuelle mænd ville bruge som efterspil. Du, Niller, kan du ikke lade dem blive ind og så lige pisse en gang? Og det tror jeg ikke, de gør. Eller det ved jeg, de ikke gør, det siger Michael Schødt. Det kan sgu ikke være særlig rart, altså tarmskyldning. Er I klar over til en almindelig tarmskyldning, der bruger man 60 liter vand? 60 liter? Jeg kan ikke engang drikke 60 liter vand. Altså jeg ved godt, det ikke er 60 liter på én gang. Det er ikke sådan, Michelin-mand, og så ud igen, vel? Det er sådan lidt i etaper, lidt ind, lidt ud, lidt ind. Lidt som sådan en slags stoledans, hvor hver anden stol er et lokum, og hver anden stol er et springvand, eller noget. Og folk, der har prøvet det, de bliver altid sådan helt nykristne at høre på, sådan, du skulle simpelthen prøve det, Thomas, det er noget så rart. Man føler sig helt ren indvendig. Ja, men det skal man ikke. Det er en tarm, den skal være ulækker. Det er der nogle ting, der skal være. Det er naturens orden. Man hører heller ikke nogen sige, han ligner Karl Marr, bare lækker. Det giver ikke nogen mening. Jeg synes, det fungerer udmærket, som det gør. Det har det gjort samtlige over mit liv. Hvis jeg spiser cirka 1 kilo om dagen, så skider jeg cirka 1 kilo om dagen minus det, jeg har forbrændt. Så skal vi ikke bare holde fast i, at min fordøjelseskanal er ensrettet for helvede. Hvad bliver det næste helsetrip? Og jeg skal skrive over en eller anden gigantisk piverenser. Og når det så kilder i ganen og smager déjà vu, så er jeg færdig. I mine øjne faktisk, så jeg synes det værste ved tarmskyldninger, det er, at det i mine øjne er den ultimative hån imod hungersramte stakler i Afrika. Dermed, der er 1 liter vand om dagen, det er nok til at redde et menneskeliv. Og hvad bruger vi det til? Vi sprøjter det op i røven og skider det ud igen sammen med resterne af vores jøvet, også overdådet diæt fra de sidste 4 år. 60 afrikaner liv, op i røven og ud igen, nu med mødingluk og majsflager. Giv en hånd til Afrika. Hvad skal vi backstage til? Nå ja, du skal forrette nødtørft. Vil du låne en af de der spritservietter til? Ja, det vil jeg altid gerne. Disinficere brænden, inden du sætter. Så har Hartmann jo desinficerende vådserviet, for han stoler jo ikke på håndvask og sæbe, som andre dødelige bruger. Robocop har special treatments. Jeg ved ikke, om den skulle have brugt i numsen. Det er jo der skal fjernes bakterier. Fjellstad. Er du klar over, hvor mange gange jeg har heddet Hermann og Hartmeier og Peter Hartmann og alt muligt andet godt uden at... Jeg hedder sågar Harden Mads i Odense. Thomas Harden. Nå, der er shit. Ja, så må I jo holde jer til. Ego John. Hvad sker der? Der er ramt ind der, Ramt. Undskyld. Hej, jeg hedder Anders. Må jeg ikke lige spørge dig noget hurtigt? Jo. Har du nogensinde været ude for, dit navn bliver stadig forkert? Ja, fordi der stod Claus Udervis. Ja, det gjorde super naller. Men hvad gør du så? Jamen altså, så græder jeg indvendigt. Det er jo sådan en næsten lovlig form for mobning. Ja, okay. Hvad gør du? Jamen, det er jo, jeg vil jo bare gerne... Jeg undersøger lidt nu, om jeg kan tillade mig at brokke mig. Det kan du godt. Så tror jeg, jeg skal brokke. Jeg vil gå direkte til ledelsen. Til ledelsen? Ja, det vil jeg godt. Direkte. Tusind tak for hjælp. Det er bare så lidt. God festival. I lige måde, tak. Det er godt. Børn nu om dage, de hedder ikke bare Anders, eller Michael, eller Peter. De skal jo, alle børn skal hedde noget specielt. Så min unge er unik, så han hedder Augustus Gulliver, eller Abraham Baltasar, eller Hubert Hosehul, eller... Jamen, alle ved, hvor irriterende det er at skulle stave sit navn altid, for folk ikke kan finde ud af det, og så gør de det bare sværere for folk. Og så, men de navne, man giver børn nu om dagen, kan jeg ikke forstå, at man stadig kan bruge udtrykket, ja, så må du kalde mig Mads. For Mads er ikke noget specielt dårligt navn. Altså, ham, der har fundet på det, han har nok hed Børge til at starte med, eller sådan noget. Bare stå, ja, ellers må I kalde mig Mads, og de andre stod, nej, så lidt slipper du fandme ikke Børge. Du bliver bare ved at hedde Børge. Hvordan er Mads nogensinde blevet skældsord? Har der nogensinde stået 2 rockere sådan, fuck dig, din horeunge, ja, din ludersøn, ha, dit møgsvin, ha, Mads. Ej, det var tarveligt, det der. Den gjorde ondt, Johnny Brian, det kunne du sgu ikke være bekendt, det der. Det var under bæltestedet, det. Amen. Tak. Men folk siger jo de særste ting for at fornærme hinanden nu om dagen. Ja, det gør det. Jeg gik forbi nogle unge, lidt for kække fyre ude på pladsen. Der så nogle helt små drenge, lidt aller jeres større, faktisk lidt mindre. Men med de her typer med kasketten på skrå, uden på bandanaen og en hue ovenpå, og en dunjakke og nogle bukser, der sad hele hernede, ikke? Og det så lidt sjovt ud, så jeg grinede lidt af dem, og det skulle jeg selvfølgelig heller ikke have gjort. Men det gjorde jeg, at den ene ser det så, og råber så efter mig. Ej, dig der, ved du hvad? Jeg knæpper din mor. Det er sådan, han valgte at fornærme mig.
Så jeg knæpper din mor. Jeg havde lidt sådan, ja, yeah, well, held og lykke med det. Og hvordan skulle det være en fornærmelse for mig? Jeg er sgu da ligeglad, hun er nogen af 60, lidt overvægtig, godt rynket. Du går bare i gang, kammerat. Min far gider ikke knippe hende længere, så. En ting er de grimme navne, vi vælger at give vores børn. En anden ting er de grimme navne, vi vælger at få selv. Der er nogen, der vælger at skifte navn for at komme til at hedde noget grimmere. For eksempel alle dem, der går til numerolog. Det er jo kun for at få et grimmere navn. Der er jo aldrig nogen, der er kommet hjem fra numerologen med et pænere navn. For det sker jo ikke. Men det er altid folk, der går sådan, op til numerologen og siger, jeg blev mobbet på mit arbejde. Hvorfor jeg må blive det? Det er da fordi, du hedder Susanne. Er det det? Ja, det er det helt bestemt. Det vil blive meget bedre, hvis du i stedet for hedder Fisbittenbitten. Og folk stiller ikke spørgsmål ved det her. Det er folk, der bare siger, er det rigtigt? Bliver det bedre med Fisbittenbitten? Ja, det gør det. Og det er godt, at jeg blev mobbet, fordi jeg hedder Susanne. Det er ikke, fordi jeg er tyk og rødhåret og har fregner og samler på dækservietter. Nej, nej. Og fordi jeg hedder Susanne, jo. Utroligt, folk falder for det her. Og så er der også nogle andre, der vælger at skifte navn af helt andre årsager. Som for eksempel Katja Keen. Hun har ikke altid hed Katja Keen, hun hed et eller andet Susi eller Kur, whatever, hun hed et eller andet før. Men nu har hun så valgt at skifte navn til Katja Keen, eller det gjorde hun for længe siden. Så er der så en familie i Sverige, der hed Keen til efternavn. De har så valgt at lægge sag an og sige, du må ikke hedde Keen, for det hedder vi, og vi vil ikke sættes i forbindelse med det lort, du går og laver. Det var så først noget, de gjorde, da hun lavede det der langt fra Las Vegas. Indtil da, okay, men det lort vil de kraftedeme ikke sættes i forbindelse med. Det var klart smartere end bare at sætte ind til det. Tak. Ved I, hvad I skal lave med Jones? Ja. Ja. Faktisk så overvejer jeg mest at snakke om homoseksualitet, fordi I to er så skide homofobiske. Er vi homofobiske? Ja, det er I da. Det er vi da ikke. Du sagde i går, jeg lå ske med dig i går, jeg lå ske med dig i nat. Der i går, jeg rørte dig på armen og sagde, gay. Ja, det er ikke noget, man gør, når vi er homofobiske. Ja. Det er bare, fordi vi synes, du er klar. Jeg læste en undersøgelse hos Sundhedsstyrelsen, hvor det var et eller andet crap kedeligt noget, har lavet en undersøgelse omkring unge menneskers seksualitet, som viser, at 53% af unge danske mænd, det er, var imod homoseksualitet. Er det ikke flippet? 53% af unge danske mænd fandt ikke homoseksualitet acceptabelt, altså. Bror, det bliver jeg fandme ked af, når jeg hører sådan noget der. Fordi bror, jeg har masser af homoseksuelle venner og ekskærester. Og men hvordan kan man vide, om man er en rigtig heteroseksuel mand, før man rent faktisk har prøvet at være sammen med en anden fyr? Og stået bagefter og sagt... Ej, jeg er nok nødt til at gå nu, Claus. Du sagde bare, at vi skulle op og spille Risk. Og det er ikke Risk, det her. Så har jeg i hvert fald tabt, det er helt sikkert. Mærkelige jyderegler, I bruger i Risk, jeg synes jeg. Og problemet med det der homofobi er også, at det giver mig sgu en lille smule dårlig samvittighed, når jeg læser om sådan noget. Fordi jeg er jo stand-up-komiker for helvede. Jeg laver ikke andet end at optræde for unge danske mænd. Og jeg har da lavet en bøsse-joke. Selvfølgelig har jeg det. Det kan jeg da ikke se mig fri for. Fordi det er bare så skideskægt. Det er ikke min skyld, det er bare sjovt. Hvis jeg peger på dig og siger, du bøsse, så er det bare sjovt. Fordi nu sidder alle andre hen og tænker, ja, det kunne han godt være. Jamen, se. Min pointe, præcis. Og du sidder selv bare og tænker, åh, det har jeg aldrig tænkt over. Jeg tror desværre, det vil være tid til, at jeg skal smule. Det har været en fornøjelse at optræde for jer. Det var da pissegodt. Det var fint. Er du glad for? Ja, det var røvgang. Altså, det er ret sjovt at lave det der, hvor der kommer en mand med en sombrero og en bowlingkugle ind. Altså, det giver et eller andet, som man kan bruge til alle mulige andre situationer, ikke? Så det er bare meget sjovt. Det er lidt masochistisk på en eller anden syret måde, synes jeg måske. Ligesom at sove på siden af Anders Fjeldt. Præcis. På et tidspunkt tror jeg faktisk også, at jeg kunne finde på at ringe til ham, og så udgive mig for at være for de der parkeringstilsynet, der siger, at
Han skulle flytte sin bil. Ja, skal vi gøre det? Jo. Jeg er helt oppe og støde over det der rygeforbud. Hvad fanden sker der med det, mand? Og det siger Jan der, som ikke ryger. Det er jo bare gået fra at være noget med rygning, det er usundt, du skal lige passe på med det, til sådan noget med, nej, hvis du ryger, så dør du! Hvis du gør det herinde, for så skyder vi dig. Men det er da bare, det er da så nuts, mand. Prøv, vi går så meget op i, at man ikke må ryge, at Lucky Luke ikke ryger mere. Det er fandme rigtigt, mand. Da jeg var lille og læste Lucky Luke-tegneserie, der havde han altid en smøg hængende rundt i mundvingen. Det har han ikke længere. Nu er det et halmstrå. Jamen, så går man edderomme op i passiv rygning, hvis man er bange for, at Ratata skal dø, altså. Prøv lige at slappe af, altså. Men man har censureret Kaptajn Haddock, vidste I det? Og det er jo så tåbeligt, fordi Kaptajn Haddock bandede jo ikke særlig slemt i forhold til, hvordan unge mennesker bander i dag. Det er jo ikke sådan, at man bare raller rundt og skubber til Tintin og siger, hvad så, Tintin, din lille luder, hva? Dupont, jeg knæpper jeres mor, mand. Altså, det var jo ikke sådan noget. Han var jo stille og rolig og sømandsagtig. Så kan man lige så godt gå hele vejen og bare sige, bror, så må man ikke være sømand. Så er det bare Tintin og frisør Haddock. Altså, der er sgu bare en anden rådden i Danmark i øjeblikket. Og så er det bare ikke på Kronborg, men det er på Christiansborg, det sker. Altså, fordi, prøv at høre, vores politikere sidder på Christiansborg lige nu og kigger på et forbud mod burkaer. Er det ikke flippet? Altså, burkaer, det der muslimske mumitrol-koncept, det er ikke? Det synes jeg fandme er syret, mand. Prøv, det er et forbud mod et stykke tøj. Og Pia, ikke overraskende, så var Pia Kærsgaard selvfølgelig for det her forslag. Hun er citeret i Politikken for at sige, ja, fordi man kender jo godt det, at man er nede i supermarkedet, og så møder man ind i burka, og det er helt vildt underligt. Ja, men er det nok til at gøre noget ulovligt? Du kan sgu da ikke gøre noget ulovligt, bare fordi det er underligt. Altså, undskyld, Pia, har du set Twin Peaks? Har du set en dværg? Har du været på en festival på et tidspunkt, altså? Man kan sgu da ikke gøre noget lovligt, bare fordi det er underligt, altså. Så vil jo hun jo ikke kunne gå ud fra en dør uden pose overhovedet, altså. So have a nice day. Snoop. Hey. Det er ikke noget, man siger, Pernille. Anders, har du tid til lige at hjælpe mig med noget? De har stadig mit navn forkert på plakaten, ikke? Anders Fjeldstad. Anders Fjeldstad, det er da dig, er det ikke? Jeg hedder jo Fjeldstad. Ja. Fjeldstad, og så er de skrevet Fjeldstad med D og A. Og... Ja. Er det, altså, får du nogensinde dit navn skrevet forkert? Ja, og jeg bliver rast. Gør du det? Jeg ved bare ikke, hvad man skal gøre. Nej, jamen, det er jo det, jeg prøver at finde ud af nu. Hvad kan jeg gøre? Nok, ikke? Ja. Men du bliver simpelthen sur, når de stadig gør. Ja, det gør jeg. Så ringer til min manager og siger, prøv at høre, det går simpelthen ikke det der. Godt, fordi... Og vi skal sende radio hernede fra næste år. Så bliver det sådan, det er. Og så må I bare stave det over. Ja, fordi jeg vidste ikke, om det virker lidt for krukket at gå op i det, men det er på sin plads, ikke? Altså, stave ens navn, rigtig. De vil gerne have dig, ikke? Det er det, der er. De vil gerne have dig hernede. Mm. Og så synes jeg bare, du skal sige det til. Prøv at høre. Mit navn er ikke Fjeldstad. Fjeldstad lyder en federe Fjeldstad. Ja, nu vil jeg få ledelsen til at komme med dementi fra bøgescenen. Jamen, jeg er jo konferencier på betalscenen, så jeg vil meget gerne gøre det dernede her om en halv time. Det må du meget gerne. Skal jeg gøre det? Det ville sgu være fedt. Det gør jeg. Ses. Det gør vi. Kender det, man har altid en ven, som er ham, der sender de der e-mails med vedhæftede filer, som man bare helst ikke skal åbne? Fordi at det er bare ting, som man ville ønske, man aldrig havde set. Og nogle gange får man bare tilsendt sådan et billede på en mail, hvor man tænker... Nu kan jeg aldrig se brun farve igen. Jeg har sådan en kammerat, og han sendte mig et billede, hvor jeg kom lige til at trykke, og så åbnede billedet sig på skærmen, og det forestillede altså en kvinde, der ligger på et bord. Hun har ikke nogen arme, hun har ikke nogen ben. Hun er nøgen, der står en fyr for enden af bordet og knaller hende. Og jeg blev lidt skræmt over, at jeg er en fyr, så min første tanke var, god patter, mand. Nej, det er sådan nogen, der siger, åh ja, det kan man da ikke tillade sig, men hvis hun ikke havde lyst, kunne hun jo bare gå. Eller, nej, det kunne hun ikke, men... Jeg tror, der var jul på bordet, hun kunne... Og så de helt unge drenge herovre. Hej gutter, er I på toppen? Hvad er der med hatten? Hvor gammel er du? 14? Okay, hvad med dig ved siden af? Også 14? Okay, så er I rigtige. Så er I ude og give en gas på Skanderborg. Så er det også det rette sted her, hvis I vil høre om hardcore analudblokningscocktails og... Det er jeres forældre, der har sagt, løb over i stage 100-teltet og hør om ham der, der snakker om betonfisting og
gamle mennesker, der knipper til det støver, og det... Jamen, det er sgu... I kan lige så godt lære det med det samme, for det der blomsten og bien, den er der fandme ikke nogen, der hopper på længere. Sådan. Kan I lige så godt få det den rigtige vej, for der er ikke nogen, der tror, at jeg... Og så kommer bien hen, og så tager den blomsten helt til roden. Ej. Det er sådan, det foregår i den virkelige verden. Min søsters, eller min ene jæse, min søsters datter, hun har fået, hvad sker der hernede? Jeg betalte dig ikke for at blive ved at grine så længe, du skulle bare ligesom starte det og sætte det i gang, og... Fyren havde aldrig hørt om betonfistikket, det var bare... Er du okay? Skidegodt. Hvad er det, vi skal? Jeg skal spise en burger og få lokum bag. Ej, jeg er faktisk også ved at være mofo-sulten efterhånden. Hvordan reagerer du på, hvis jeg begynder at sige... Jeg tænker, er du i gang med at repetere dit sæt nu? Hey! Det er ikke helt det samme. Selvom man får næringsstoffer indenbord, så føler man sig ikke, mæt. Har du ikke spist noget? Jeg har spist de der proteinbar og drukket nogle shake. Nej. Nej. To burger. Kan du nøjes med en? Nej, jeg tror bare, jeg snupper en. Men er det muligt at få den uden dressing? Seks mænd må lave en burger. Så der er du. Jamen, jeg skulle have haft uden dressing, jo. Det er tilsyneladende den sværeste kommando i verden. Slå ned af kameraet. Jep, jamen, jeg skulle have haft uden dressing. Nå, okay, det, så får vi to dobbelt. Storslået, tak. Og jeg vil nødt til ham tage imod en ordre på 10 forskellige pizzaer. Jeg skal ikke bestille det mere, fordi han blev sur, fordi han lavede fejl. På min skole der havde vi i biologilokalet et stort glasskab fyldt med skumle ting i krukker med sprit. Det havde alt muligt, der var bændende om fuglede og kom. På min skole havde vi et foster i sprit og skelettet af en voksen mand. Kan det være mere uhyggeligt? Ja, okay, måske i virkeligheden, hvis det var omvendt. Sådan et lille raslende fosterskelet og en afdød pedel i et badekar med sprit. Og det der lille fosterskelet ville formentlig før eller siden blive stjålet og hængt i bagspejlet på en Opel Manta eller sådan noget i den tid. Men jeg blev ligesom nødt til at lægge afstand til det, så det eneste jeg kunne gøre, det var at lave tankeeksperiment og sidde og kigge på det her glasskab med skumle ting i krukker med sprit og tænke, gad vide, hvor længe man skulle spære to hardcore dranker inde i det skab, før de ville begynde at drikke spritten. Jamen, det er en virkelig ulækker tanke, ikke? De står derinde sådan, og den anden siger, pas lige på, du ikke sluger fosteret, Jokum. Også lidt ufedt for Jokum selv, fordi I har jo formentlig alle sammen prøvet på et eller andet tidspunkt, at drikke jer så meget i hegnet, at I vågner op dagen efter, og ikke kan huske en bjæl af, hvad I har lavet, ikke? Og Jokum har det måske lidt dårligt, han kaster op, han når dertil, hvor der ikke er andet at kaste op end sådan noget gul slim og en baby. Så ikke han vil sidde og tænke, hvad har jeg lavet i går? Du niller, du så mig ikke slægge fjams fra en gravid kvinde eller noget i den stil, eller? Jamen jeg tjekker bare, for man bør ikke, det gør man ikke. Heller ikke så fedt, hvis han får det galt i halsen og ryger på skadestuen, og de laver sådan en Heimlich-manøver på ham, og han føder. Oralt. Og nærmere undersøgelser viser, at fosteret er 49 år gammel og har en promille på 7,2. Og lægerne står bare i en rundkreds og forsøger at lade som ingenting, mens de alle sammen tænker, at der må være en bog, jeg ikke har læst. Jeg har før hørt, at folk havde en tusse i halsen, men det der... Men det kan jo i virkeligheden være, at det der spritfoster, det vil fungere ligesom ormen i tequilaflasken og give sådan et ekstra buzz, så man lige kommer lidt... Er der nogen herinde, der har prøvet at æde den der tequilaorm? Prøv at stikke en arm i vejret. Dernede! Godt lavet. Kunne du mærke forskel? Ikke væsentligt, siger du? Nej, fordi du havde drukket en liter tequila i forvejen, ikke? En af mine venner har forsøgt at lokke mig til det i overvis, han siger, du skal prøve det, Thomas, jeg siger dig, man bliver skudt i hovedet af det. Og min teori er jo, at hvis du æder en orm, så er du skudt i hovedet i forvejen. Undskyld. Men var det ulækkert? Eller var det lige meget? Du tænkte ikke så meget over smag eller konsistens. Bare ned med lortet, ikke? Så det kan I lære noget af, piger. Hvis du går ind og får den til at ringe nu, så giver jeg dig 500 kroner.
tror jeg sgu ikke, man kan. Der findes folk i Lykken, der synes, det her det er over. Jeg skal være tilbage på mødet her kl. 20. Jeg skal da bevise dem. Ja tak. Min løsladelse tilladelse. Jeg skal være tilbage på mødet her kl. 20. Vi ses, man. Tag et forhold. And what torment for come the barren dawn day. Det er det dummeste gøj, jeg nogensinde har set. Det er ikke gøj, det er musik. Nej, det der, det er gøj. Hvor meget skal der til, for man må skrive på sit CV, at man er optrådt på Skanderborg Festival? Så på et tidspunkt bliver man nærmest immun over for dårlig musik. Ja, det er helt vildt. Det ender med, man jo kommer hjem og kommer til at starte. Jeg havde også lige et øjeblik, hvor jeg kom her og hørte Macarena og tænkte, ja. Ah? Min jæs, hun har fået mobiltelefon. Hun er ikke så gammel. Hun er mellem 7 og 13, eller sådan noget lignende. Min yndlingsnæs, ja. Hun har fået mobiltelefon, og der er så mange, der sådan, men det er utroligt med børn helt ned i første klasse får mobiltelefoner. Og vi giver børn i børnehaveklassen får mobiltelefoner, for at det er for meget nu om dagen, at man giver dem mobiltelefoner i den alder. Og jeg har det sådan, okay, så slap dog af. Altså, vi giver dem, det er jo allerede som spædbørn, vi giver dem walkie-talkies. Nå, der er ikke noget at sige til, at de hurtigt vil have noget federe. Har I ikke tjekket det jo små spædbørn? Så får de lige en walkie-talkie ned i barnevognen, så ude i gården, ikke? Og så kan mor stå med den anden walkie-talkie op i køkkenet og vaske op, indtil hun bare hører det der. Wah, wah, skifter. Mor kommer ned og skifter. Skifter. Wah, wah, jeg er sulten. Tag patterne med. Okay. Der er ikke noget at sige til, at de bliver trætte af de her walkie-talkie-lort, og vil have noget, de kan sms'e og tage nogle billeder og spille. Altså, jeg er nået en alder nu, hvor alle mine venner og hele min omgangskreds, de er alle sammen begyndt at få børn. De sprøjter børn ud til højre og venstre, og det er den dille i øjeblikket, har jeg på fornemmelsen. At få børn, og det, altså, jeg forstår mig ikke på det der babyrace. Jeg kan lige så godt erkende det med det samme. Jeg forstår mig ikke på det, jeg er helt blank over for det. Og de kommer løbende fra højre og venstre. Se min unge, er hun ikke fantastisk? Nej, se min er noget helt specielt. Nej, se min er den smukkeste i verden. Og de er jo fucking ens, alle de babyer. Jamen, babyer er jo ens. Der er jo ingen fucking forskel på de der unger. Sådan er det jo. Det er jo altså, hvis der endelig er en, der kommer med en unge, der er lidt speciel, så er det som regel, fordi der er noget galt. Prøv at se mine, han er ikke særlig. Jo, tre arme, det har jeg sgu ikke set før, det må jeg sige. Jeg forstår mig ikke på det, men alligevel så kommer folk jo venner, og så kommer Camilla med sin lille nyfødte baby. Og siger, Anders, prøv at se, er Christoffer ikke sød? Jo, han er kær, vil du ikke holde? Og så, for helvede, så får man så nyfødte Christoffer i armene. Så har man sådan en lille spædbarn, ikke? Så er det sgu fantastisk at stå med sådan en lille unge, og man bare står, og han er sød og levende og helt. Hvis man lige gør sådan her, så... Det har de slet ikke styr på, altså. Det er jo helt åndssvagt. Også fordi de er så bløde, ikke? De her små babyhuder, de er helt bløde over det. Oven i hovedet, man kan stikke fingeren sådan helt ned, sådan. Det er jo slet ikke vant til, altså. Jeg er kun vant til, at man kan stikke op den vej der, ikke? Det er jo noget helt andet, så. Hej, jeg hedder Anders. Hej, Anders. Anders Fjeldsted. Hej, Anders. Jeg kan forstå, at det er dig, der er chef for hele det her fine arrangement. Det kan du forstå. Jeg er vildt stolt over endelig at være på plakaten til en festival, ikke? Men jeg er stadig mit navn forkert. Nej, det er ikke. Jeg står her, og står der Anders Fjeldstad. Ja. Fjeldstad. Jeg hedder Fjeldstad. Fjeldstad. Men bare hedder Stad, er det ikke okay? Jeg hedder Stad. Fjeldstad. Jeg har snakket med nogen. Ja. Og de siger alle sammen, uafhængigt af hinanden, at det næsten ikke vil være, man skriver, bare man skriver navnet rigtigt. Ja, men det er også rigtigt. Jeg er flov. Jeg er flov på festivalens vegne. Hvad vil du gøre? Snakker vi om en halv flaske cognac, og så er det glemt, eller hvad? To hele flasker, hvor? To hele flasker? Vil du tømme to flasker for at give mig halve, eller hvad? Altså, ja, men okay. Så det er en aftale. To flasker vodka og en undskyld for vi tre scene. Det vil det være. Så vil jeg føle min ære reddet. Det er en aftale. Tak for hjælpen. Hey, baby! Dansk Folkeparti har jo gradvorligt foreslået, at vi skulle have folkedans som obligatorisk fag i folkeskolen. Hvad siger I til det? For eller imod?
Det siger fandme opad. Altså, er de slet ikke klar over, hvad det vil få betydning for bebumsede teenage-drenges selvtillid? Pludselig skulle stå foran klassens lækre pige i træsko og rød dullehue og bare... Selvmordsraten ville jo stige fuldstændig eksplosivt. Og eksamenstid ville jo bare blive endnu mere nederen, ikke? Og hvad skal du op i? Tysk og folkedans, mand. Ej, og det er da fuld pensum, så det er bare 8 timer med... Det bedste var næsten argumentet, fordi de synes, at man skulle have folkedans i folkeskolen, fordi det er sådan en gammel dansk historisk ting. Men altså, helt ærligt, så kan vi også have et fag, hvor man ror til England og plyndrer og voldtager. Det har vi selvfølgelig allerede. Det hedder studietur. Og Vesterfløjen er også nogle hatte, men de mangler jo virkelig tosserne. Der mangler jo venstreorienterede tosser. Det gør der jo i dansk politik. Sådan en vil jeg fandme gerne se. Sådan en benegal hippie, der bare stod ind i nyderne og sagde, alle skal kunne komme ind i Danmark. Også dem, der ikke har lyst. Og så må vi ud af fanken med nogle net eller et eller andet. Jeg er ligeglad. Så siger jeg nu. Og bare alt var psyko. Bare så, alt skal være drevet af vindmøller. Alt. Også iPods. Det kan godt være, at de bliver lidt uhandige, men det må vi leve med. Kun en måde at komme ud og træne på med sin iPod, det er en trailer med en vindmølle, ledning op til iPod, udløb. Alle kærester skal være økologiske. Alle! Det er slut med make-up og en teambarbering. Vi vil være hårde på fisen nu. Stem på mig. Det er sgu bare en nej-tid, vi lever i. Er nogen af jer, jeg ved ikke om det her er sommerferie. Er nogen af jer, der været ude at flyve i sommerferien? Det er bare ikke sjovt længere, vel? Kan I huske dengang, det var smart at flyve? Der var engang, det var klart hurtigere end at cykle. Nu med alle de der sikkerhedsgøjle, så er det bare, nej, jeg tror, jeg tager cyklen. Jamen, det er eddermame skidt kørende. Du må jo have ingenting med ombord på det der fly. Du må jo ikke noget som helst. Du må ikke have en flaske vand med, og du skal have din computer ud af tasken til det der gennemlysningsapparat. Og det ender jo med, at man bare skal lægge en nøgen på det der rullebånd og bare køre igennem. Og når man kommer ud på den anden side, så står der bare sådan en sur sikkerhedsvagt og siger, hvad er det, du har der? Ribben! Er du sindssyg, mand? Har du kigget på skiltet? Du må ikke have knogler med ind. Hallo, tænk dig lige om, mand. Og hvad er det, du har i hånden? Er det fingre? Er det fingre, jeg ser? Er du klar, hvis du gør sådan her, så er det dødsensfarligt våben? Lige op i næsen på piloten og siger... Og bliver forvirret og støtter ned frem land, mand. Jeg må indrømme, jeg har stærkt på fornemmelsen, der er renere inde på handicaptoiletterne. Jeg står i øjeblikket og overvejer, hvordan jeg kan... Skal jeg brække dit ben eller noget? Jamen, kan jeg ikke lemlæste mig selv på en eller anden måde, der kvalificerer mig som handicapper, så jeg må gå derind i stedet for. Jeg vil enormt gerne være fri for det her, men på den anden side se, så det vil jeg være nødvendigt. Jeg må altså bide i det sure æble. Hoved op dem, dem og herrer. Jeg skal beklage på festivalens vegne ord for Anders Fjeldsted, at hans navn er ham stedet forkert. Det stager selvfølgelig ikke Fjeldsted, men Fjeld S-T-E-D. Det er Thomas. Goddag, er det Thomas Hartmann? Det er det. Er det dig, der ejer en lille Nissan, der holder her? Det er fuldstændig rigtigt. Vi skal ind med en traktor og have flyttet på en skurvogn, så vi tænkte, om du måske kunne komme og flytte. Det kan du tro, jeg kan. Men der går altså lige et stykke tid, fordi jeg er oppe ved Sølund Camping nu, så... Ellers så tror jeg, vi spænder måske bare traktoren for, at vi kan slæve den. Har du trukket håndbremsen af den i gear? Hvem er det, der tager pis på mig? Var det en god skider? Jeg kommer ud nu. Nej. De hænger skilte op derinde om, at man helst ikke skal køre, mens man er virken, men de skriver til synligheden ikke noget om, at man helst skal forsøge at ramme vandet ned i bunden af kummen. Jeg er glad for, at jeg har mine antibak-ting her. Og nu er jeg inficeret med telefonen, fordi du skulle ringe og være sjov med det der. Store fede idiot. Det er fandme godt, jeg ikke røg den joint, du forsøgte at lokke mig til tidligere i dag. Men det var da godt, du tog alle der speed, jeg havde. Jeg ligger stadig søvnløs. Jeg kan ikke falde i søvn. Jeg kan ligge klokken 4 om natten, stige ud i luften i mit soveværelse og begynde at stille mig selv spørgsmål, som ikke giver nogen mening. Det gør de om natten, men ikke dagen efter.
Kun klokken 4 om natten kan jeg ligge med soveværelset stiv ud i luften og tænke, hvis akupunktur fungerer, fejler pindsvin så nogensinde noget? Hvis man har vand i hovedet, og man går ud i blæsevejr, risikerer man så at få bølget hår? Kan en dværg være højgravid? Kan Jason Watt bo på vandrehjem? Hvis man har Alzheimer, så måtte få et déjà vu, opdager man det så? Hvis man har klaustrofobi, kan man så være skabsbøsse? Hvis OL havde været afholdt i bronzealderen, havde der så ikke været nogen præmier til nummer 1 og nummer 2? Når det er sidste arbejdsdag på karamelfabrikken, skal de så kaste med skoleelever? Og sidst men ikke mindst, når vi ved, hvad champagnepige betyder, er ordet ølhund ikke så en lille smule ulækkert. Bare lidt. Kun klokken 4 om natten kan jeg lægge det her. Jeg er i det snaksalige hjørne, men I skal ikke være bange for at svare. Det bliver hyggesnak. Det bliver ikke noget personligt. Hvad hedder du dig i den her måde? T-shirt? Jakob, hvor gammel er du? 13, så du går i skole. Du har ferie lige nu. Hvilken klasse skal du op i? 8. Okay. Jakob, ved du, hvorfor jeg er glad for, at jeg ikke går i folkeskole den dag i dag? Nej. Fordi jeg er over 30 år gammel. Det ville være fucking pinligt. Dig der med en rød, hvad hedder du? Hvad? Line, hej Line. Sådan noget seksuelt rollespil, er det noget, du sysler med? Nej. Jamen altså, jeg gør det da selv. Så sent som i forgårs var jeg ude i sådan en lille ting, hvor jeg skulle være sådan en stor, svedig, muskuløs håndværker. Og min højre hånd skulle være en stor, svedig, muskuløs håndværkers højre hånd. Nej, det er ikke helt det samme, når man er alene. Men jeg gjorde det alligevel igen senere på aftenen, hvor jeg var sådan en stor, svedig, muskuløs håndværker, og min højre hånd var en stor, svedig, muskuløs håndværkers lærlingshøjre hånd. Og der begyndte det sådan at ligne lidt. Men samtidig følte mig en lille smule krænket og en lille smule skamfuld på en og samme tid bagefter. Så det endte faktisk med, at lægge sag an mod mig selv, kom og bankede på døren og var en stor, svedig, muskuløs håndværkers lærlingsforældres advokat og slog mig selv ned og ringede efter politiet. Det var noget værre lort. Men så senere igen på aftenen, så lavede jeg sådan en ting, hvor jeg var sådan en stor, svedig, muskuløs håndværkers forældres lærlingsadvokat, og min højre hånd var en stor, svedig, muskuløs håndværkers lærlings mors mund, fordi hun kunne ikke betale advokaten. Og der begyndte det at ligne noget. Men også at gøre lidt ondt, fordi det var tredje gang på en aften, og jeg har passeret 30, og det var ikke rigtigt. Men altså, Line, jeg ved ikke, det kunne jo godt være. Det kunne jo godt være, at du og din kæreste lavede sådan et eller andet, hvor I forestillede jer sådan noget helt vildt langt ud, men han var astronaut, og du var lækker. Og... Tusind tak for nu. Ha' en rigtig forrygende festival. Jeg synes, det var positivt overraskende, så jeg er fandme glad for det. Det må jeg sige. Jeg var positivt overrasket over forhånden. Men jeg er bare positivt overrasket over, at der kan være mindre bare overkrop, der er fulde, som ikke kan blive til. Ja, det er for jeg har en fad. Siger du det? Skal vi gå backstage og backstage? Ja.